Men først, hvad er et valgløfte? Og definitionen står lige her. Valgløfter var specielt omdiskuteret efter sidste folketingsvalg, hvor der var virkelig mange valgløfter, der blev brudt, og det endte med, at regeringen blev kaldt løftebrudsregeringen. Og jeg vil gerne tage et kig på nogle af de løftebrud, der var. Det første er det, vi kalder 12 minutter ekstra om dagen. Det vil sige, at man arbejder 12 minutter ekstra om dagen, og det vil så være en uge ekstra om året. Arbejdstid, det er noget, der aftales mellem arbejdsmarkedets parter, arbejdsgiveren og arbejdstageren. Og det er svært for en at love noget, som andre skal holde. Nummer 2 er det, der hedder millionærskat, som Socialistisk Folkeparti og Socialdemokraterne lovede at indføre. Det gik ud på, at alle dem, der havde en indtægt på over 1 million kroner, de skulle betale yderligere 6% i skat. Det blev ikke til noget. Boligpakken blev ikke til noget, da det var nemmere at love pengene væk, end rent faktisk at finde pengene. Så det blev ikke til noget. Og betalingsringen var der rigtig mange forhandlinger frem og tilbage med, og det endte med et meget kendt pressemøde med Helle Thorning, som kommer her. At der kommer en rigtig god løsning på det her spørgsmål i morgen. Så et godt råd til jer, det er at tage valgløfter med et kransalt.